Bestemt da. Så du kan eddermame tro, han var oppe på dupperne. Han havde høje knæløft. Der gjorde han så godt. Ja, det må man sige. Han springer altså også godt. Springer han også godt? Ja. Jo, jamen, der er jo også lidt spring i ham da. Nå? Jo, men det... det er... Ja. Det er lige før jeg bare kan lukke dem herind, og så gå ud og gøre det næste klar. Så har de sprunget selv. Jeg nyder, der er ro til, jeg kan gøre,